Det er Hotdog Gaming. Hej. Det er fordi, Filmer du? Ja. Kan du ikke komme og komme ud? Ja. Jeg har fået min egen microserver. Det er fucking vildt. Du har overreageret nok lidt. Jeg fik lige min far til at hente ham. Nogle gange tror du spiller. Hvorfor? Og alligevel så bliver jeg her til klokken 8. Fordi min skulder, Kan du lide? Jeg ved ikke, hvad der er sket med det er min microserver. Wow. Ja, den er bare så syg, mand. Syg, mand. Er den syg, mand? Nu spiller jeg lidt mere. Ja. Hvad siger du? Markus, skal du ikke spille? Ja, nu optager jeg lige. Markus? Og så se her, det her er mit hus. Markus? Og han har selv bygget det crap der, mand. Nej, han svarer lidt til. Ja, min far har hjulpet til. Ja, gay. Men altså, så er det, at jeg skriver i pæne i beskrivelsen, så skal jeg job! Og her er min ven. Du må skrive det i beskrivelsen. Hej, hej. Stop. Okay. Jeg er en pige. Kan bare klare det mere. Kom lige. Og bare, så jeg ved, så er det en dreng. Kan bare klare det mere. Kom lige, kom lige. Jeg er så cool. Jeg er pæk. Tag lige den der af. Jo. Og han skråstrej, hun hedder Frosatis. Men IP'en er nede i beskrivelsen, så skynd jer til regn. Men ikke, jeg skriver ikke IP'en i beskrivelsen, før jeg har lavet plugins, så vi ses. Nu kan jeg. Kan jeg ikke tro på dig mere? Nej. Lav lige mundvandet. Nej. Hvad skal jeg søge på? Funny, hvad? Det er den der. Cow. Cow. Prøv lige at se. Prøv lige at blive ved. Hvad skal jeg søge på? Funny, hvad? Funny cats. Der er en video, hvor der er en eller anden skubber, hvor der er en eller anden kat, der skubber en anden kat ned ad en trappe. Hej, hej.